God eftermiddag, 8. del. Mit navn er lektor Heinrich, og i dag vil jeg sammen med min kønne assistent forklare jer, hvad en run-on-sætning og en komma-slice er, og hvordan man undgår det. En run-on-sætning er, når man er glemt at sætte et punktum. Komma-slice er, når man sætter komma i stedet for et punktum. Min kønne assistent, som jeg nævnte tidligere, har lavet 2 rigtig flotte sætninger, men med fejl. Vi tager den første her. Jeg tror, det bliver en egen komma. Jeg må hellere tage min regnjakke på. Ved første øjekast lyder den rigtig dejligt, og den ligger også godt i munden. Men I skal ikke have narre, den er rask brugende forkert. Kommaet skriver et punktum, og derved har min assistent lavet komma-slice. Men vi kan også sætte bindeord ind for at redde den. Det bliver sådan her. Vi bruger et så, fordi at så her i en sætning lyder korrekt. Vi prøver det snart igen. Jeg tror, det begynder at regne, komma, så jeg må hellere tage min regnjakke på. Ja, det var rigtigt. Det lød dejligt. Vi kan også prøve med et punktum, for på den måde får vi et bedre pause i den. Jeg tror, det begynder at regne, punktum, stor J. Jeg må hellere tage min regnjakke på. Ja, der var den helt rigtigt, og den lyder dejligt og tilpas. Vi kan også prøve med noget helt andet, og beholde vores komma-pause ved at sætte et semikolon ind. På den måde behøver du ikke at have bindeordet. Vi prøver det snart igen. Jeg tror, det begynder at regne, semikolon. Jeg må hellere tage min regnjakke på. Den lyder også dejligt, og den er også lige så rigtig som at sætte et bindeord ind. Vi prøver vores øvelse 2. Svømmeren var hurtig, komma, han var tæt på land. Den lyder også dejligt, men igen, komma-slice, sat forkert igen. Vi prøver med punktum. Svømmeren var hurtig, punktum. Han var tæt på land. Den lyder rigtig, og den er også rigtig. Vi kan igen prøve med vores semikolon. På den måde prøver vi ikke et bindeord, hvis vi skal prøve med komma. Svømmeren var hurtig, semikolon. Han var tæt på land. Ja, den var rigtig. Vi kan også prøve at bruge et bindeord. For nu sidder nogle af jer tænker, kan man ikke bare bruge så igen? Nej, det vil lyde rask brugende forkert. Vi prøver. Svømmeren var hurtig, komma, bindeord så. Han var tæt på land. Den lyder ikke god, og derfor vil jeg mene, at semikolon her er det bedste valg, udover punktum. Det var alt for lektor Heinrich i dag, og jeg må hygge jer med jeres run-on og komma-slice sætninger videre i livet.